Over halvdelen af danske kvinder fjerner deres hår under armene, og det samme gælder for en tredjedel af mændene. Kortet tilhører hovedet deroppe. Har du nogensinde prøvet sådan en helt glat barberet forneden? Det kan jeg slet ikke arbejde med. Jeg synes, det er rigtig frækt, hvis man lige tager og fjerner kønsbehåringen. Ved at glatbarbere sig, så bliver man jo ved med at reproducere den måde, som porno fremstiller sex på. Få mange flere facts, når DR3 sætter fokus på kroppen. Det er fra næste mandag her på kanalen.